Hej sammen, så bliver det tid til en af Kaspers snakkevideoer. Og det vil jeg rigtig gerne snakke om Splay og Maze. Fordi lige meget hvor jeg går ind på YouTube, så ser jeg det alligevel. Altså nu må jeg lige sætte mig ind i det. Det synes jeg er fint nok ud. Men jeg er jo selv YouTuber, og det er jo også mange af jer, der ser de videoer. Og ud for vores gode kort, eller hvad man skal sige, altså ud for os, vores kanaler og sådan noget, der er det jo noget rigtig lort, det er kommet, fordi dem, der laver det der, de får penge, respons, reklamer og alt det der. Det er jo meget logisk. Men som alle de YouTubere, der har det, og som så lægger det op på deres kanal, de siger jo også, de er glade for det, fordi de hjælper deres kanal, præcis. Og alle dem, det er jo nogen, som har været på YouTube i som regel 2-3 år, mem 2-3 år, gameplayers, Brian og sådan noget. Det er jo fra 2011, sådan det går ned på. Så det gør jo også, det gør jo vores muligheder meget mindre for at komme op, jo. Det ved jeg godt. Altså, jeg synes det, selvfølgelig det er ærgerligt, at det skal være sådan i Danmark. Der er det måske sådan lidt nemmere i udlandet, der synes jeg godt, at man ser flere, der sådan rykker op. Jeg kan ikke rigtig sådan sætte nogen finger på nogen, der synes, der sådan er kommet op her det senere stykke tid. Jeg synes næsten, det har været de samme 10-15 stykker, der har styret Danmark, eller hvad man skal sige, som bare er blevet større. Selvfølgelig nogen, der er sådan der kommet lidt af sted. Nu har jeg selv fulgt en del på mit niveau også. Der er nogen, der er mange, der er knækket, eller hvad man kalder det, eller mistet lysten. Det er jo sådan noget andet, ikke? Men, og det er jo, det er jo sådan, som det er. Det er jo også skide hårdt jo at lave videoer. Og så prøve hele tiden at finde på nyt og sådan noget. Men det er jo ikke min. Jeg synes bare, det. Jeg vil bare lige tage det op og sådan lige sige min mening om det. Jeg synes, det er, jeg kan godt se det gode i det for selskabet. Og jeg kan også se det rigtig gode i det for, hvad hedder det, for YouTuberne. Men ja, det, jeg kan ikke sådan rigtig se det gode i det for os. Udover at vi selvfølgelig ser det. Jeg synes, det er fedt lavet, men det er ikke, det skulle være blive sådan lidt irriterende, altså, fordi nogle af de YouTuber, der er der, har jeg ikke så stor respekt for, hvis jeg skal være helt ærlig, fordi jeg synes ikke, de laver gode videoer. Der er nogle af dem, der gør, helt sikkert, eller det gør mange af dem, men der er nogle, jeg synes, der måske sådan lidt ikke hører hjemme i sådan et miljø, men det er jo ikke mig, der bestemmer det. Det er jo subscriberantallet, jeg lader det til, fordi det er noget med, at der var en subscriber-statistik på det, men sådan skal det nu være engang. Så I kan jo skrive jeres mening til det, og så nu har jeg i hvert fald sagt min. Det vil jeg sgu lige gøre. Og så kan I skrive jeres mening til det. Og så må du må skrive en kommentar om, hvad du synes om det, om du synes det er fedt, fordi det der skal også være plads til, at vi ikke er enige om det. Og så vil jeg bare ønske jer, ja, nu ved jeg ikke, hvornår den her video kommer op, men en fortsat god tid, og så ses vi i min næste video, eller på et andet tidspunkt, ikke også? Ha' det godt.